Jeg er mageløse Maurice. Var det katten, der lige talte? Ja, selvfølgelig. Det er vi mange, der kan. Nej! Ja, stille. Vi har ikke set nogen lokale rotter. Og der er ikke noget mad. Det lugter som et... et mysterie. Værsler! Jeg tror, der er noget andet hernede. Værsler! Jeg ved lige, hvad vi skal gøre nu. Vi løser byens mysterie. Jeg føler mig sær draget til at gå med. Vi må snige os ind i rottefangernes tilholdssted og finde ud af, hvad de er ude på. Vi er kommet til at lave en rottekonge! En rottekonge? I tror, det er løgn, hvad vi har fundet. Rottekonger er dødsens onde. Kom til mig! Vi må nedkæmpe den! Bare rolig! En kat lander altid på benene! Ah, Maurice! Mageløse Maurice! Et vigtigt sikkerhedstip. Spis ikke en død rotte. Der lige har spist noget. Der gjorde den død.